Book 2 13 Aktiviteter. Hvad laver Martha? Hun arbejder på kontor. Hun arbejder ved computeren. Hvor er Martha? I biografen. Hun ser en film. Hvad laver Peter? Han læser på universitetet. Han læser sprog. Hvor er Peter? På café. Han drikker kaffe. Hvor kan de lide at gå hen? Til koncert. De kan godt lide at høre musik. Hvor kan de ikke lide at gå hen? På diskotek. De kan ikke lide at danse.